vi færdige med idræt, og vi skal tilbage, og så kan jeg se, for jeg har glemt det, men så er vi næsten sød, og vi må lov til at alle noget i tid. Og nu er vi på vej hjem til vores kasse, men meget lige når vi går ikke i samme kasse, så vi skal i hver vores kasse. Men vi har fri på tænder. Ja, nu må jeg vise, skal I lige se Melina igen. Se, færdig Melina. Se, det var en af vores skolegård. Vi har mange skolegård. Kom, vi skal lige over og vise jer vores rulleting. Nej, eller? Jo, kom nu. Vi er alligevel herude. Se. Melina, drejer rundt, så kan du vise det, eller skal jeg? Okay. Se, det er sådan en drejer rundt. Der, vi har 3. Se. Drej mig rundt. Prøv at dreje rundt igen. Nej. Okay, så er jeg rundt her. Så, jeg tager det mig. Okay. Nu skal vi ind. Og det var så. Og der er 4 kasser. Og så er der 4 kasser deroppe. Og det er også 4 kasser. Og vi kan ikke se vores fine længere inde. Og vi kan desværre ikke sige vores skole, da det er privat. Ja. Så. Vi tager lige vores kasser. Okay. Ja, hvis nu der er nogen derinde. Det her, det er min kasse. Ja, lige der. Og så? Er der nogen? Nej, lige med. Ja. Viser du din kasse? Yep. Og det er okay, kommer lige. Okay. Så skal vi lige. Se, så har vi den her lange. Tinges der. Under de tinges. Okay, skal vi vise, hvor de andre kasser er? Vi stopper, ja. Nej. Hej. Hej.